Wow, wow alle sammen. I dag vil jeg bage en hel masse småkager. Du laver en hel masse rod, miniven. Ups. Jeg kender en nemmere og hurtigere måde at bage småkager på. Ingen stress og intet rod. Gør du? Nemlig, det eneste man behøver er lynbageren 3000. Man stiller bare pilen på småkager, trykker på knappen, og bang! Så er der småkager. Lækkert! Og hvis man vil have noget andet, så er der muffins. Eller en lækker donut. Wow! Og her kommer min specialitet. Så er det bananasplit. Wow! Så er der rod. Wow, wow alle sammen. I dag vil jeg bage en hel masse småkager. Du laver en hel masse rod, miniven. Precisou? Small mess, little buddy. Oops. I know an easier, quicker way to bake cookies with no fuss, no muss. Really? That's right. All you need is the Instabake 3000. Just set the dial for cookie, push the button. Wow. Wow. Instant mess. Wow. Push the button.